Goddag, mine damer og velkommen til endnu en fantastisk film, som René Lund har lavet. Den kommer jeg på god fornøjelse med det. Jeg svæver bare lidt videre. Drengen her, han gemmer sig for vagten, for vagten efter, bare fordi, at drengen nu har taget nogle små ting her. Men sådan det, for han ved jo godt, at han kommer i fængsel for at have taget nogle ting, men han er nødt til at overleve. Men vagten, han kigger efter, hvor søren blev han af, og, men da han ikke kan finde ham, så vælger han simpelthen at løbe videre. Ja. Nå, så der er du, hva'? Nå, så skal vi kæmpe på. Ja, vagten, så jeg kæmper på. Det er min strømper. Hey, hvad laver de her? Hey. Skal jeg da ikke spise sådan... Det er ikke spise sådan på strømper. Hey, det er min strømper, jeg tager det. Hey. Så er det godt, man kan følge. Der er der et par mere. Hey. Skal jeg da ikke spise sådan et par strømper? Var det bare fordi, jeg ikke spiste det der strømpe? Jeg gider ikke spise nogen lave strømpe. Og vi er så i 1920, hvor en dreng, han har lige hørt i telefonen, at der er en mand, der gerne vil slå ham ihjel. Så han skynder sig ud og låser døren, sådan at der ikke er nogen, der kan komme ind. Men Gansmanden er kommet ind, og han simpelthen dræber ham med det samme. Han dør selvfølgelig. Ja, og en anden dreng, han skynder sig også at løbe i tynden for at gemme sig, så han håber, at der ikke er nogen, der ser ham. Men, ja, ham mand her har set ham,
René Tønden, så han har jeg selvfølgelig. Så han vælger jo simpelthen at skyde drengen i Tønden, så han dør, fordi han skal jo ikke lov til at have. Så han dræber også drengen i Tønden. Hvor han så skal prøve at sove i tallet en enkelt nat. Det er jo sommer, eller sådan en rime sådan der omkring. Så han går på vej ud i tallet for, så han kan sove her til næste dag, som en rigtig sej. Vigem, så først der leger han lidt ude i haven, før han går hen til tallet for at ligge og sove. Ja, Kasper han har det sådan rime godt. Og så Kasper han nyder det i hvert fald. Men nu er Kasper meget træt, så Kasper vil gerne ind og sove i sit telt til næste dag. Så Kasper han vælger simpelthen at gå ind i telt for at sove. Og klokken den nærmer sig hen ved 12-tiden, så det er jo rigtig mørkt og nat nu. Så nu vil Kasper sove, for han er meget træt. Så Kasper vælger jo selvfølgelig at lægge sig ind og sove lidt. Og så først vil han lige kigge lidt rundt og gøre sig klar til at sove lidt, inden han så. Men han tænker også på den dag, der kommer i morgen, hvad det ellers skal ske, og hvad han ellers skal få tid til at lave sig om. Men sådan er det, tænker Kasper. Men nu vil Kasper i hvert fald til sove. Så Kasper lægger sig ned for at sove til næste dag. Sikken dig nat. Nu har jeg ligget og sovet her hele natten. Klokken den er ved 15, men jeg skal op nu her og pakke, og så skal jeg ind i min egen lille seng. Så, men det har været dejligt at sove her i nat herude på min fantastiske lille have. Men nu tror jeg, vil ind og sove, at jeg er død træt. Inden at få varme, det har været koldt. Så. Ja, og Kasper han vil så ind nu. Nu er klokken hen ved 15, så nu er Kasper ind i sin egen lille seng. Det var lidt koldt at sove ude for hende, så Kasper han er på at forsøge for at komme ind i huset til i morgen. Så han går, for han vil gerne ind. Han synes, at det har været hyggeligt at prøve at sove ude for. Men nu vil han gerne ind i sin egen seng, så han tænker lidt på det, og det er ret sådan. For der sker jo masser af nye ting i morgen, som han skal hygge sig med, eller som det hedder så nu det. Er det træ? Ja, den skal også ud. Den skal også ud. Nej, den skal man på siden. Skal man have sådan 1, 2, 3, 4, 5, 6? Ja. Det er bare med at hænge dem sammen. Den her. Vældig. Ja. Så kan man den her. Ved det selv. Og så vender du igen. Så kører det. 10. 11. Dennis, han driller til at prikke til mig.
gider ikke have det. Jeg gider bare ikke. Hvad lærer? Lærer den her til at spille kort i. Gider ikke have det. Jeg kan ikke sidde i bordet. Hold op med det. Det er sindssygt. Lad os ikke tisse. Det var en dejlig skoledag. Jeg går ind og siger til læreren, at nogen har stjælet. Ja, og Kasper han er så ude og spille lidt fodbold her. Ja, det er jo begyndt med at blive koldt, fordi ja, sommeren har været okay, men vinteren nærmer sig jo også. Men Kasper han vil lige spille lidt fodbold ude i haven, så det kan han rigtig godt lide at gå og hygge sig lidt med det. Så Kasper løber lidt rundt her i haven og lyder det fantastisk. Selvom det er lidt overskyet, så er der ikke ret meget sol til Kasper. Han kunne godt tænke sig, at der var noget mere sol, så det gav lidt mere varme. Men Kasper han lå lidt videre med sin fodbold og render lidt rundt. Ja, det kan han fantastisk godt lide at spille lidt fodbold med sig selv. Men han håber, at han kan lege lidt med sine kammerater, når de kommer, så han kan spille lidt fodbold med det. Så. Men nu træner han lidt for sjov, så Kasper nyder det i hvert fald. Ja, og Kasper han vil så gå lidt, så finder han en bog, som nogen har tabt den til. Nå, hvad er det for en bog? Og samler den op, kigger lidt på den, åbner den og siger, spændende, hvad der står i den her bog. Nå, tænker han. Han må hellere tage den med, for det er jo her, han bor, men han ved ikke lige, hvem der har tabt den, så. Men Kasper han går videre igen, så. Og der møder han så Dennis, som han har mødt fra skolen. Altså, ja, Dennis! We'll be right back.
Ah, er filmen allerede slut? Nej, så vil jeg sige tak, fordi I har lyst til at se den her film, og det er jo noget, jeg har lavet. Nu må jeg hellere svæve videre her. Vi ses. Hej hej.